Tusind tak. Vi er som sagt Adagio. Vi er KS' næsthøjeste hold. Og vi er ude med en god, gammel FDF-rejse. For de fleste FDF'er, der har spillet, det var The New Recruit. Vi fortsætter i en lidt anden boldgade. Vi skal over i den klassiske stilart. Vi skal have fat i svanen fra en større svine af Kaldedyrens Karneval, den franske komponist Saint-Saëns. Og her er et arrangement, som er lige helt udskillet med. Steve Portman har lavet et lidt anderledes arrangement. Det er jo et rigtig klassisk arrangement. Her er dog en lille smule mere poppet, I må lige være over med os. Men her er et poparrangement af svanen. Thank you.
Her på Adagio har vi gennem ugen haft et hovedværk, og det er altid svært at finde et hovedværk, der lige nøjagtigt passer til den her besætning. Fordi at de sådan lidt større brassband-værker, de er temmelig svære, og vi har jo kun en uge, så vi skulle gerne kunne nå det meste. Så det er altid en kamp lige at finde et passende stykke, der passer lige nøjagtigt til det her niveau. Den her gang har vi taget fat i et ret nyt stykke. Et stykke af den engelske brassband-komponister, der hedder Paul Lovett Cooper. Han er ret meget bevendt lige for tiden. Han skriver en masse musik. Han er selv slagserspiller, så han skriver altid musik, hvor der er en frygtelig masse slagser. Så det er helt vildt, at vi har fire uger, der kan slå på en masse ting. Det her stykke skrev han til et engelsk ungdomsorkester for her fra et par år tilbage. Og stykket hedder Dreamcatchers, og det er i tre satser, der går sådan mere eller mindre ud i hinanden. Der er en hurtig, en langsom og en hurtig. Og der er sådan lidt forskellige solistiske indslag rundt omkring. Den første sats der er der, hvor alle solisterne er. Anden sats er sådan en stille sang. Og tredje sats er igen en lidt hurtigere sag, og det er sådan lidt funky rytme trommesæt-agtigt. Så her kommer, næsten for første gang herhjemme, hvad for første gang på orkesterkurset, Dreamcatchers af Paul Lovett Cooper. Thank you.
Sidste nummer i vores afdeling er en god gammel FDF efterårskursus klassiker Brass Off af Devil Barry. Det var alt, vi havde for attention. Tak fordi I havde hørt.